Jeg gik efter 9. klasse direkte på Handelsskolen, men efter halvandet år hoppede jeg fra. Jeg fandt ud af, at det ikke var mig. Jeg har brug for at være i gang med min krop, mine hænder og skabe noget nu og her. Jeg hedder Sebastian Nissen, jeg er 18 år gammel og læser på erhvervsuddannelsen til tømrer. Når jeg ser tilbage på 9. klasse, vælger jeg nok mest at gå med kammeraterne. Det kan være svært at vide helt præcis, hvilken uddannelse der er den rigtige, men jeg synes også, det er rart, at jeg har prøvet en del af og har fundet ud af, hvad der er det rigtige for mig. Jeg har gået på tømreruddannelsen i et halvt års tid nu. Det er fedt på uddannelsen. Jeg vil slet ikke være hjemme, jeg vil bare gerne i skole. Jeg pendler hver dag til og fra skole. Jeg bruger en del tid på transport, men det gør slet ikke noget, fordi jeg får noget frisk luft, og fordi jeg bare gerne vil hen på skolen, så vi kan arbejde videre med vores opgaver og projekter. Det, der gør tømreruddannelsen spændende for mig, er, at jeg kan bygge og skabe noget. Jeg kan se, at matematik kan bruges til noget. Vi laver udregninger på bygninger, beregner, hvor meget det vil koste osv. For mig giver det god mening at bruge viden på den måde. Der er generelt kort vej fra teori til praksis. Jeg tror, byggebranchen passer mig godt. Jeg er typen, der bedst kan med kontant afregning og klar besked. Og jeg har det bedst med tempo og at der sker noget. På skolen er vi lige nu i gang med at bygge et redskabsskur. Vi er et team på 4 mand, der skal samarbejde om at få processerne til at køre og arbejde til at ske. Opgaven med redskabsskuret er startet med, at vi har lavet fundamentet. Derefter har vi lagt tag på, og lige nu er vi i gang med beklædningen. Det er fedt at få tingene til at ske. Lærerne hjælper selvfølgelig til, og vi kan spørge hele tiden. Men det er op til os på holdet at få alle detaljer, mål og beregninger til at blive til et færdigt redskabsskur. Jeg har godt kunne lide at bygge med træ, siden jeg var lille. Jeg føler, at jeg har hænderne, der er bygget til det fysiske arbejde. Du kan sætte kreativiteten fri. Med træ kan man næsten lave hvad som helst. Min onkel er tømrer, så det ligger lidt i familien. Han har hjulpet til med alle de projekter, vi har haft gang i derhjemme. På den måde har jeg fået et indblik i processerne, og jeg er nok blevet inspireret meget af ham. Jeg søger elevplads i nogle lokale virksomheder, som min onkel har anbefalet. Jeg har det bedst med kontant afregning. Og blive hunset lidt rundt med, så ved jeg, hvad jeg skal gøre, og der er ikke så meget at være i tvivl om. Det kendetegner vist også tømrerbranchen. Man skal kunne samarbejde og tage imod en kollektiv besked, så det passer mig helt fint. I min fritid er jeg mest sammen med mine venner, og vi spiller meget computer. Når vi spiller, spiller vi Counter-Strike og Fortnite. Det er strategispil, og handler meget om teamwork, og igen, at kunne tage en kollektiv besked, arbejde på tid, og være et skridt foran hele tiden. Jeg har fået et godt sammenhold med dem fra uddannelsen. På uddannelsen har vi mange pauser, så vi får snakket frit sammen. Vi har lært hinanden at kende på ret kort tid. Det er fedt at være sammen med nogen, der har den samme interesse som mig. Vi vil alle sammen gerne arbejde med træ og lære at blive nogle dygtige håndværkere i tømmerfaget.